Hunter Boys. Hunter Boys. Har du kigget ned i øjnene? Og sig, du elsker ham. Stille og roligt. Stille og roligt. Det er godt ud. Det er rigtig godt ud. Godt, drenge. Det er rigtig godt ud. Når der er afstand på, så skal jeg bare altså teorien i det, kan man sige. Så man fandt ud af, at man kan godt holde hinanden på det. Det er det, der er muligt, det er at få ud over. Ja, ja. Det er jo lige svært, at du presser. Det er godt. Det er gået, drenge. Ej, hoften ud af Frisen. Har I den der bane bare i 1 meters højde? Du kan meget godt prøve på den, måske bare 1 meter. Ja, gør det. Ja, det vil den sikkert nok, fordi... Det må du stadig kunne. Ja. Brug hinandens vægt, hvis I kan det. Ret hoften ud, Fris. Hvor er det der? Ret op, Frisen. Det er en dag ud i landet. Frem. Hold dig. Den sidste på foran dig. Hold dig. Det her er jo bare lige overrasket. Det kan jo ikke lade. Det går ud, dreng. Det er næsten for midt nu. Fris, ret dig op. Det er god stil. Det er fandme god stil, det der. Er det i orden? Det ser godt ud, drenge. Det er rigtig godt. Træk lige vejeren på. I skal trække jer i vejeren ind. Nu kommer de 2 laveste. Vi kan jo ligge lidt eller andet. Vi kan jo helt af. Ja, det var det. Og vi er ikke længere end det passer nogenlunde. Så er det dig, Svede, til sidst. Ja. Jeg tænkte faktisk, at du på højden, da vi var ude. Overhovedet. Jeg kigger heller ikke ned. Jeg kigger bare dig i øjnene. Ja, man skal ikke kigge ned, ja. Nej. Man skal ikke kigge ned, så fører man. Ja. Rolig, man kigger slet ikke ned. Godt gået, boy.